Vi skulle snakke om klimaforandringer, vores screencast, og derfor vil vi komme ind på emnerne drivhuseffekten, strålebalance, drivhusgasserne, naturkatastrofer, Grønlandspumpen, solens indfaldsvinkel, strømninger og derefter en konklusion. Klimaforandringer. Klimaforandring er en konstant realitet. Jorden har dog gennem sin meget lange udvikling gennemgået en hel masse forskellige klimaforandringer, hvor mennesker ikke har været indblandet. Klimaet har altid varieret meget. Det har forvandlet sig fra varm boblende overflade til dybfrosne globale istider, helt af sig selv uden hjælp fra mennesket. Klimaforandringer har været en vigtig årsag til, at mange dyrearter er uddøde og andre har udviklet sig. Blandt andet er klimaforandringerne skyld i, at dinosaurerne er uddøde. Vi mennesker står også med meget af ansvaret for klimaforandringerne, som vi er vidne til nu. Nemlig den massive stigning af udledning af CO2, der er steget år for år. Ikke nok med den store udledning af CO2, men samtidig fjerner vi også mere og mere skov, som er med til at optage noget af al den CO2, som vi udleder. Vi starter med emnet drivhuseffekten. Hvad er drivhuseffekten? Når CO2 slippes ud i atmosfæren, fungerer det som et drivhus, der holder på solens energi og opvarmer jorden. Det er en positiv ting, at atmosfæren holder på varmen, da alt vand på jorden vil blive til is, hvis den ikke gjorde. Men for meget CO2 får temperaturen på jorden til at stige for meget, hvilket ikke er så godt. Hvis vi reducerer vores CO2-udslip, risikerer vi, at verdenshavene stiger, fordi Grønlands og Sydpolens ismasser begynder at smelte. På den måde vil lavtliggende landsområder, som er f.eks. området ved Vadehavet, risikere at komme til at ligge under vand. Hvor kommer CO2 fra? Når regnskovene fældes, påvirker det klimaet negativt. Ikke bare i det land, hvor skovene fældes, men over hele kloden. Når plantedækket brændes af eller rådner bort, dannes der kuldioxid, altså CO2. En teknisk forklaring på drivhuseffekten. Kortbølgestråling fra solen gennemtrænger atmosfæren og varmer jorden op. Derefter sender jordoverfladen strålingsenergien tilbage ud mod verdensrummet, men fordi jorden er koldere end solen, sker det ved en bølgelængde, hvor atmosfæren ikke er så gennemtrængelig. Noget af energien bliver absorberet i såkaldte drivhusgasser, hvor den sendes ud i alle retninger. En del af strålingsenergien rammer jorden. Jordens temperatur bliver ved med at stige indtil det punkt, hvor der sendes lige så meget energi ud, som der kom ind. Facts. På grund af drivhuseffekten er jorden 33 grader varmere, end den ellers ville have været. Uden drivhuseffekten vil jorden være alt for kold til, at der kunne eksistere liv i den form, som vi kender til i dag. Menneskeskabt udledning af drivhusgasser har imidlertid betydet, at jordens gennemsnitstemperatur er steget op mod 1 grad siden 1850. Selvom det ikke lyder af meget, kan konsekvenserne allerede ses i en lang række økosystemer. Fortsætter denne opvarmning, kan det få konsekvenser for jorden. For eksempel kan tørke i Sydamerika komme til at betyde, at store områder af Amazonas ophører med at være regnskov. Det er svært at spå om de nøjagtige konsekvenser af en højere gennemsnitstemperatur på jorden, men der er ingen tvivl om, at det vil ramme mange mennesker, ikke mindst i udviklingslande, hårdt. Strålingsbalance. Solen udstråler energi som elektromagnetisk stråling, og på grund af solens høje overfladestemperatur på ca. 6000 grader bliver strålingen kortbølget. Sollyset vil ned gennem atmosfæren blive udsat for forskellige påvirkninger, som reducerer den energimængde, der til slut når helt ned til jordoverfladen. Indstråling. Det er kun en halv milliarddel af solens samlede mængde udstrålet energi, der rammer jorden. Denne lille mængde stråling, som rammer jorden, kaldes for solindstrålingen.
Solindstråling på jorden antages at være konstant. Udstråling. Varmen i solens indre får grundstoffet brint til at fusionere til helium under udsendelse af store mængder energi, som stråling. Strålingen bevæger sig en langsom vej gennem solens masse. Lige under solens overflade omdannes strålingen til varme, der flyttes op til solens overflade med konvektionsstrømme. Overfladen udsender energien som elektromagnetisk stråling, f.eks. synlig lys og varmestråling, i alle retninger. Lyset bevæger sig med 300.000 km per sekund, hvilket betyder, at det tager 8 minutter før det rammer jorden. Denne stråling kaldes solens udstråling. Solens udstråling har dog ikke været konstant siden jordens dannelse. Solpletter. Solpletter er mørke områder på solens overflade, hvor det er koldere, altså omkring 2000 grader, end på resten af overfladen. Solpletter opstår, når solen har en høj magnetisk aktivitet og dermed et kraftigt magnetfelt. En plet kan være større end jorden. Drivhusgasserne. Hvad er drivhusgasser? Drivhusgasser er luftarter, der bidrager til drivhuseffekten. Hvad kan drivhusgasser? En drivhusgas har evnen til at opfange og udsende en del af den langbølgede varmestråling, mens den tillader den største del af den kortbølgede varmestråling til at passere. Drivhusgasserne tillader derfor solens lys at passere atmosfæren, men opfanger jordens varmeudstråling og returnerer en del af den. Drivhusgasserne i atmosfæren har således afgørende betydning for den gennemsnitlige temperatur. De forskellige drivhusgasser. Vanddamp. Den primære drivhusgas er vanddamp, altså H2O, som står for omkring 2/3 af den naturlige drivhuseffekt. I atmosfæren opfanger vandmolekylerne den varme, som jorden udstråler, og reflekterer den i alle retninger, hvilket opvarmer jordens overflade, før varmen eventuelt udstråler tilbage ud i rummet. Kuldioxid. Hovedbidrageren til den forøgede menneskeskabte drivhuseffekt er kuldioxid, altså CO2. Globalt står den for over 60% af den forøgede drivhuseffekt. I industrialiserede lande udgør CO2 mere end 80% af udledningen af drivhusgasser. Metan. Den næstvigtigste drivhusgas, der medvirker til den forøgede drivhuseffekt, er nemlig metan, altså CO4. Siden begyndelsen af den industrielle revolution er atmosfærens indhold af metan blevet fordoblet, og den har bidraget med godt 20% af forøgelsen af drivhuseffekten. I industrialiserede lande står metan typisk for 15% af udledningen af drivhusgasser. Og så har vi kvælstofoxid, altså N2O, som frigøres naturligt fra havene og regnskovene og af jordbakterier. Menneskepåvirkende kilder omfatter kvælstofbaserede gødningsstoffer, afbrænding af fossile brændstoffer og industriel kemisk produktion, hvori der indgår kvælstof som f.eks. spildevandsbehandling. Naturkatastrofer. Hvad er en naturkatastrofe egentlig? En naturkatastrofe foregås af naturen og ikke af mennesker. Naturkatastrofer dræber hvert år mange mennesker og er egentlig umuligt at standse. Altså noget, der har med naturen at gøre, som er katastrofalt. Her er 6 eksempler og 6 af de mest kendte naturkatastrofer i verden. Jordskælv. Et jordskælv er en rystelse af jordens overflade. Jordskælv skyldes typisk, at kontinentpladerne flytter sig. Her ser vi jordskælvet i Kathmandu i Nepal 2015. Orkaner.
Orkaner er oftest en kraftig tropisk storm med middelvindhastighed over 32,6 meter per sekund eller 120 km per time. Tropiske orkaner optræder normalt ikke i Danmark. Almindelige lavtryk, som vi kender dem, kan imidlertid også indeholde vindstød af orkanstyrke. Tornadoer. En tornado er en hvirvelsky, der under stærk rotation er i stand til at anrette store ødelæggelser på sin vej. Tornadoer dannes også i forbindelse med orkaner. Flodbølger. Folk kender det også som tsunamier. Dette er en havbølge, som på dybt vand udbreder sig med op til ca. 700 km i timen, og på overfladen har en svag vand-luftbølge på måske 0,5 meters højde. Den er derfor ufarlig på dybt vand. Oversvømmelser. Oversvømmelser er naturlige, men ofte uventede hændelser, der forekommer, når vand oversvømmer store landområder. Oversvømmelser kan opstå, når store mængder af vand samler sig på et sted, hvilket eksempelvis kan ske som følge af kraftig regn, hurtig snesmeltning, orkaner eller storme, der blæser vandet i en bestemt retning, springflod eller eventuelt flere af disse faktorer samtidig. Oversvømmelser opstår almindeligvis ved, at en flod går over sine bredder, men havet kan i visse tilfælde gøre det samme. Kraftig nedbør i områder uden tilstrækkeligt afløb kan også føre til oversvømmelser. Og til sidst, men ikke mindst, har vi vulkanudbrud. En vulkan er en åbning eller en sprække i jordoverfladen, der tillader varm, smeltet bjergart, altså magma, aske og gasser at undvige til overfladen fra dybe niveauer under overfladen. Når en vulkan går i udbrud, kommer alt det varme magma ud. Og det er et vulkanudbrud. Grønlandspumpen. Dannelse af havis og salt i vandet er to nødvendige processer for Grønlandspumpen, da de sørger for, at havstrømmenes bevægelse. Grønlandspumpen ligger øst for Grønland. Ved hjælp af en tilsvarende pumpe ved Antarktis er Grønlandspumpen med til at holde gang i verdenshavets cirkulation. Havstrømmene starter øst for Grønland. Derefter bevæger den sig hen mod syd igennem hele Atlanterhavet og derefter videre ind til det Indiske Ocean og Sydhavet. Uden Grønlandspumpen vil der ikke være variation i havtemperaturen. Grønlandspumpen gør, at varmt vand også strømmer op til vores have nordpå. Det gør så også, at temperaturen bliver varmere. Grunden til, at denne cirkulation sker, er, at når vandet er koldt, sætter molekylerne sig tættere sammen, og når det så går hen og bliver varmere, bliver afstanden mellem molekylerne større, og hermed bliver vandet lettere. Det vil sige, at det kolde vand, som er tungere end det varme vand, vil flyde nedad. Og når vandet så bliver varmere, bliver det også lettere, og vil derfor begynde at stige opad igen. Derfor danner det en cirkulation. Solens indfaldsstråling. Solindstråling har 3 faktorer, der kan være årsager til klimaforandring. For det første spiller jordens hældning en stor rolle, eftersom jorden roterer om sig selv langs en rotationsakse. Aksen titler op og ned, og det tager ca. 41.000 år om at skifte fra 22,1 grader til 24,5 grader og tilbage igen. Lige nu er vinklen 24,44 grader, og altså tæt på højdepunktet. Forskellen mellem stor og lille vinkel har betydning for forskellen i solindfaldet over året. Hvis vinklen er lille, bliver forskellen mellem sommer og vinter lille, hvilket betyder, at det hele året igennem vil være koldt på polerne. Det vil sætte i gang i en istid. Er vinklen stor, vil der være stor forskel på solindstrålingen mellem sommer og vinter. Vinteren vil være lang, men solindfaldet om sommeren vil være mere intens og smelte den dannede is, altså mellemistid. Overlappende med denne effekt af jordens hældning, ændrer jordens rotation sig også i løbet af en periode på omkring 22.000 år, ved et fysisk fænomen, der kaldes precession.
Det kan forklares ved, at jorden ikke er en perfekt kugle, men derimod stikker ud ved ækvator. Derfor bliver jordens rotation en anelse forskellig og ender med at svinge frem og tilbage. Denne bevægelse skyldes trækkræfterne fra solen og månen. Det betyder også, at nutidens vinterhalvår er kortere end sommerhalvår. På den nordlige halvkugle, omvendt på den sydlige dog. Om godt omkring 11.000 år vil det være omvendt. Jorden bevæger sig om solen i en mere eller mindre fast bane. Denne bane påvirkes af andre himmellegemer i solsystemet. Banen varierer derfor imellem at være nær cirkelrund til at være meget ellipseformet. Gennemløbstiden for denne cyklus er ca. 10.000 år. Forskellen mellem de to yderpunkter ligger i forskellen mellem solindstrålingen. Når banen er mest ellipseformet, kan der være op til 30% forskel i indstrålingen mellem sommer og vinter. Mens ved den næsten cirkelformede bane er der stort set ingen forskel. Ved at kombinere de tre faktorer findes en meget kompliceret cyklus, som er med til at styre jordens klima, eller rette indstrålingens intensitet på de høje breddegrader. Hvordan vil klimaforandringer påvirke Danmarks klima? En fortsat global opvarmning i dette århundrede vil blive alvorligt for Danmark, men det ser langt værre ud, hvis vi ser situationen på længere sigt, eller hvis der skulle ske større spring i klimaændringerne. Hvis CO2-udledningen ikke bliver nedskåret forholdsvis hurtigt, kan det være fare for, at Golfstrømmen svækkes kraftigt eller standser helt. Det kan betyde et fald i gennemsnitstemperaturen i Danmark på helt op til 5 og 10 grader i løbet af nogle få årtier. Det vil betyde kraftige isvintre og kølige somre. Når temperaturen stiger, er der begyndende risiko for, at den grønlandske indlandis begynder at smelte. Det vil betyde, at havstigningen får 6-7 meter og måske mere. Det betyder, at store landområder vil forsvinde i havet. For eksempel vil Nordjylland blive til et stort område med mange øer, og hele Sønderjylland vil højst sandsynligt forsvinde i havet. Konklusion. Der er rigtig mange årsager til, at der er klimaforandringer. Mange af disse hændelser er vi ikke herre over, at der er naturlige ting. Vi kan fx ikke gøre noget ved jordens bane rundt om solen eller naturkatastroferne. Det eneste, vi kan kontrollere, er vores CO2-udslip og vores fældning af skov. Hvis vi reducerer vores CO2-udslip, bliver jordens levetid meget længere og behageligere. Vi mennesker skal kigge fremad og huske, at vi skal passe på vores jord, for vi har ikke et andet sted at bo.